Chat, hvad skal der games i aften? Prøv at tænke på, chat. Vi har jo luksusproblemet. Vi har alt for mange spillere at spille. Vi har FIFA, vi har CS, vi har Warzone. Og nu er kraftigt også fra RP. Hvor der er alkoholik og sprit i. I kan da godt lide RP-chat. Kan man se, hvor mange der er inde på den her RP-server der? 34 inde, jamen det er nok. Alright, folks! Tag den tilbage på No Life RP. Gønner have min pickup trucks. Se fat i ham, den smadrer igen. Jeg kan godt købe GTA 5 til Aya. Jeg skal have min bil! Skal vi ned på depotet der? Men er depotet, er det ikke der, man skal hente sin bil? Og så parking, den er vel ikke på en parkeringsplads, sådan er det? Ej! Hallo! Just fucked! Ja, der så min bil nede i garagen. Så... Slat this! Den har ikke vinterdæk på. Hvorfor er den glider så meget, den bil her? Déjà vu, never been in the space before. Higher than the street. Na-na-na-na-na-na-na-na. Er det herinde? Det er jo her, man køber biler. Hvad? Hvad sker der? Hvorfor ikke? Sådan der. Der var en rude. Men i parking. Skal vi da have en chat? Ej! Den er her da ikke. Hvad er det for nogle fucking noob-app her, jeg har i chatten, der ikke fatter noget? Hvorfor er der en flok Chernobyl-folk herude? Okay, chat, prøv lige at tjekke kostplanen. Ej, prøv at tjekke kostplanen en gang. Fryse pizza med drille. Nå, lol. Hell yeah. Lad mig stjæle en bus, så bliver jeg lige buschauffør. Ej! Slap ankerstærkt i den bus der. Hvordan fuck døde jeg det der? Det hedder 0 HP. Spændende. Hvad fanden er det, der foregår? Jeg vil lige køre politibilen anden siden. Hvad er det, for ligger du ude på vejen? Bussen kørte galt, og jeg faldt ned af bussen. Hvad fanden er det, han ligger og skriver på telefon, mens det er, hvad der foregår? Jamen, jeg ved ikke, hvad han laver. Jeg faldt ned af bussen. Du har kraft, det vil være noget vigtigt heyday, du har gang i der, Marker. Meget vigtigt. Ja. Hvad fanden er level 99 mafia boss i hans mobilspil, ham her på satan. Det er altså 99 mere end mig. Betjent. Ja, hvem er også? Kan du, der er den sorte. Kan du komme tættere på? Jeg skal lige spørge dig om noget. Kan du bare spørge den af fra, du er ekstremt dårlig i ånden? Jeg vil spørge dig om noget. Jamen, så spørg for helvede. Har du nogen spil på din mobiltelefon? Nej, jeg bruger den kun til at se TikTok og følge efter damer på Instagram. Også dig? Følge efter, jeg mener følge damer, jeg følger... Ja, okay. Følger ikke efter. Fanget 4K, jeg tager lige min telefon. Altså, hvad er det, han prøver at sige? Hjælp mig! Hvad er det for banansprog? Jeg skal da prøve at bruge hjælp for helvede! Hvad er det for nogle folketræks, du kan med den der bus der? Skal vi lige ringe til Ivy og høre, om hun er på vej? Eller ja, jeg kørte en bus, kørte mig galt! Jeg ringer så 24+, 422. TT, Radio 2. Kan du ikke tælle? Ja, fordi vi har sådan en mand, der ligger her og spiller Fandango. Er det noget, du bare vi skal nå til cast, eller noget, du vil gøre til dig? Hvorfor vælger du skraldespanden? Altså, jeg er blevet kørt ned i en bus. Jeg er ikke blevet kørt ned i en bus. Jeg sad i bus, og så kørte bus galt. Hvorfor hopper du af din bil? Er det med pedaler? Det var fordi buschauffør var efter mig. Og hvorfor var han det? Fordi jeg tjekkede ind som barn.
med rejsekort. Hør her, jeg er politimand eller hvad? Hvorfor stiller I så mange spørgsmål? Glemte du at tjekke ud, så du skulle Jeg skulle jo hjem fra byen af. Jeg har lige været på bodega. Jamen, så har du kørt din bil op til bussen. Nej, jeg er på rejsekort. Jamen, men buschauffør smed mig ud. Ja, du tog din bil derop for at indhente ham for at stemple ind, eller hvad? Nej, jeg giver jo ingen mening, altså. Hvorfor stiller I så mange spørgsmål? Jeg tror, vi bliver til at tage det hele fra ham her, fordi han virker altså påvirket. Du skal med pusen herom. Stop med det. Stop. Hvad er det, eller hvad nu? Der ikke forstår det, hvad jeg mener. Eller? Du siger noget med, at du vil tjekke ind med, på, som barn med rejsekort, mens du kører rundt i din egen lastbil og sådan noget. Jamen, det er jo billigere at tjekke ind med rejsekort som barn. Men du, hvorfor kørte du din bil op? Bussen, når du har din lastbil? Jamen, jeg var på bodega for helvede. Ja, hvad har det med noget at gøre? Jamen, så kan jeg da ikke køre det bil. Jeg skal bruge rejsekort. Men du ikke er for Palito. Der ligger sgu da ikke nogen bilen, bodega der, hvor bilen, hvor bussen var. Jamen, den fulgte efter mig. Var det tequila eller hvad? Den fulgte efter mig. Jeg tjekke ham inden, Carsten kigger på ham. Altså, han har en økse. Jeg hedder Ted Johnson. Hallo? Carsten, hjælp ham lige. Han må have dig til at tjekke ind ham der, Carsten. Jeg skal bruge en meget ung sygeplejerske. Henter du alkometer og alt det til stof? Jeg skal ikke det puste i noget for helvede. Jeg har jo ikke kørt bil. Jeg har jo ikke kørt bil. Nå, jeg har lige været på den her, så vi lige kan teste dig for diverse ting. Jeg skal ikke puste i noget. Jeg har jo ikke kørt bil. Enten så slikker du lige på den vatpind her, eller skal personen jeg skal dele mig ikke slikke på noget af dig. Du slikker på den vatpind lige jeg nu. Jeg slikker ikke på noget. Jeg har jo ikke kørt bil for helvede. Altså, vi lænker dig fast til sengen. Jamen, jeg kan vel ikke bevæge mig. Nej, men vi lænker dig fast. Og skal vi sørge for, at vi kommer herned og åbner kæben på dig, mens vi tager vores okay, prøver. Du vil binde mig fast til sengen, og du åbner kæben på mig. Jeg mødte en betjent oppe i Sandy, der var en lille smule homoseksuel, ligesom dig. Hvad er dit navn her? Tæt. Nu skal du bare ligge noget der. Nu skal du høre noget, Tæt. Det er jo sådan, at når der er, we have reasonable suspicion til, at foregå et eller andet kriminelt, som... Nej! Bare stik af. Så bliver du fandme med den ikke, mand. Nej! Hvad laver I? Jeg ved ikke. Måske lige forklare dig en ting, Tæt. Når der er politiet, de har reasonable suspicion. Det betyder, at vi har grund til at tro, der er sket et eller andet kriminelt, som når der er, du siger, du poster ind i en bus, efter du er på bodega, mens de køretøj holder dig. Så kan vi begynde det, der her en primary investigation, hvor der er, vi undersøger sagen, altså tager nogle prøver og sådan noget. Jeg synes, det er mange fine ord for en mand, der lyder så dum. Hvad sagde du? Så bliver jeg løs om. Nej. Banka, jeg går lige her med ham her og viser ham. Det var meget spændende her. Nej, jeg skal ikke ud i baglokalet med ham her. Er der chips? Betjenten slog mig. Det er med roulette-tikker. Betjenten, hvor jeg snurrer dig rundt. Jeg kan ikke forstå. Jeg er stadig bagstiv. Det er karusel-tik. Jeg er stadig bagstiv. Tæt, kan man ikke brække sig indgame eller sådan noget? Ja. Er det din autocamp? Lad være med at gøre det der. Slip mig fri. Jeg er statsborger i et frit land og i ofte United States. Jeg skal ikke være her på et hospital, ingen fest. Jeg kan se. Han fejler sgu ikke noget. Det er rent cirkus spindevejs, det her jo. Big Titties. Jeg hedder Ted. Ja, Big Titties, det er fint. Big Titties? Er det dit navn? Ja, det hedder han. Jeg hedder Benny Benson. Ja, så kan I blive venner. Godt, Big Titties. Nu skal du høre her. Er du klar over, at det giver sgu fængselsstraf og flygt fra politiet? Jeg har ikke flygtet fra politiet. Du løb fra os. I har ikke anholdt mig. Nej, det kan du måske have ret i. Så derfor må jeg have jeg ret til at løbe som en borger. Hvad er det, hvis jeg har anholdt dig? Det havde jo ikke, din idiot. Det kan du da ikke bevise. Jo, jeg var der selv. Det kan du ikke bevise, jo. Ja, jeg var der selv. Han siger, at vi ikke har anholdt ham, men jeg husker, at vi har anholdt ham. Gør du godt sted? Jo. I sagde jo ikke, at du er anholdt, Ted Johnson. Nej, vi sagde Big Titties. I er et par korrupte sataner! Fuck statsmagten! Vi sagde ikke, du var anholdt, men vi sagde, du skulle stoppe med at løbe, der blev du ved med at løbe. Og det er faktisk det samme. Ja, nej, jeg må meget gerne løbe. Det er resisting arrest. Jeg kunne ikke høre jer. Jeg kunne ikke høre jer. Obstruction! Nå, Big Titties. Vi vil lave de her prøver, så vi kan komme videre med vores liv, eller skal vi stå og snakke med Fandango? Så jeg ved ikke, om jeg bare skal ringe til Ivy og få hende til at komme ned med kæbeåbneren. Er det den der, de også bruger hos gynekologkontoret? Ja, og jeg ved, den sidste, der har været der, var det var en transkønnet person. Var det ikke Kim med hendes det der svamp, ja, hun sælger? Ja, lige præcis. Slip mig fri! Jamen, er du vildt til at tage prøverne?
For lad os nu bare lave de der, det er for helvede, du skal bare puste i et eller andet rør for at se, om du har en promille, og så skal du slikke på en vatpen. Ja, så hvis du ikke kan noget. Giv mig den, så giv mig den. Nej, jeg er ikke homoseksuel. Er du sikker på det? Hvad sørger du for? Er du klar? Pust. Og hvad var det? Spytter han på dig? Nej, jeg tog testen. Kom lige med om bagved. Ja. Åh, oh! For satan! Oh! Jeg ved ikke, hvor mange flere du skal give ham af dem der, for jeg har ej, også... Du slår ikke, du tør ikke slå en gang til! Du tør ikke slå en gang til! Du er den mest vattede politibetjent, jeg nogensinde har set! Nej, jeg har sgu da ikke! Du er en lille fisse, forstår du det? Du er en lille fisse! Du ringer, at jeg er ubesejret boksemester, jeg er spidt ikke. Jeg har blokket inden! Kom tæt på, jeg må lige fortælle dig noget. Jeg har bollet din mor. Jeg har boldet Ida. Hvem er Ida? Ida Dick. Åh, oh, ja. Oh, I kan ikke bare glemme mig her! Hjælp! Har du fået noget tid til at tænke på det, var det du lige sagde? Jamen, jeg har tænkt over det, og din mor var rigtig god i går. Jeg mødte hende i bodegaet. Hun gav mig et bajer med sidevogn, og jeg knippede den ud om bag spillermaskinen. Okay, det lyder som om, at du har vist hende en good time og sådan noget, det er jeg da glad for. Hun er en meget flink kvinde. Ja, det er hun bestemt. Hun er også ret gammel. Jeg er jo 42. Jeg er ligesom, jeg køber ligesom de gamle varer på tilbud nede i brosen. Nå. Jeg kan bedst lide det, der er ved at udgå. Siger min mor på tilbud, eller hvad? Ja, siger din mor, hun er billig, hun er ved at udløbe den gamle sæk! Åh, det er her med lys på, jo. Åh, oh, for sat! Hvorfor er det, at han løber så retarded? Åh, ja. Jamen, kom her. Arr! Det er fandme sidste gang, du slår min chef i hovedet. Det kan jeg godt love dig for. Hvad er det for noget? Hvem er du? Jeg har du lige har slået i hovedet foran hospitalet. Åh, det var en fejl. Det var en kollega, jeg prøvede på at slå. Nå, jamen, så er det okay. Det var da meget undskyldt. Så får vi dig på fældebaks. Bare rundt. Åh, kæft, du ser dum ud, mand. Ikke for noget, men du tør ikke at løbe ud på vejen. Det var du godt nok dårligt til. Det var forsøgt hver ting, ja. Hvad laver du i min seng? Jeg tror altså ikke, jeg kan give samtykke til det her. Det var dig, der ligger i min seng. Jeg lå sgu da først. Hvorfor ligger du i min seng? Det var altså fint, jeg rykker mig bare. Jeg ligger lige og får det bedre. What's up, Bobby, my man? Nå, har du det dårligt? Jeg er blevet slået ned af politibetjent. Er du blevet stålet af politibetjent? Jeg er blevet slået ned. Jamen, jeg snakker lige med en eller anden gammel mand på Pinbox, der er blevet stålet af politiet. Jamen så? Man, the fuck is wrong with you, bro? What the fuck is wrong with you, bro? You wanna get fucked up? Get here. Come over here, man. Arr, they stopped me after me! Man. Dumb man. Man, I can't hit him. He's running too far. Ha, snoot. Got him. Man, get fucking stomped, motherfucker. Fuck you too, Juju. Come on. Oh, shit, man. Class. Yell my! Vi kører nu åbenbart. Kom, kør! No, get him out! Get him out! Stop! Kør! Kør for helvede! Ja, drive, please! Jeg forstår ikke. Prøv her. Der er folk, der ser ud. Der er folk, der siger kør, ikke? Forstår du? Ja, det er mig, der betaler. Og med pengene bestemmer. Kom og kør. Hvis vi skal køre nu, eller hvad? Yo, you owe. Hvad? Det er sidst takket, så skal jeg. Let's go, then! Let's go, then! Ah, hallo. Get over here, man. Bobby? Der var kaos, hvad sker der? Fandt man ikke hoppe ind i min bil, mand? Der er en politimand efter mig! Ja, jeg kunne ikke være mere pisselig i klagen. Du skal da bruge tippetjen, du skal da holde... Kig til venstre, makker. Ude af bilen. Ja, det er kort, bro. Ja, I got fucked up, we're good, man. Get over here, motherfucker. We ain't done. Det er ham, der starter med os. Skøt dig på! Han sparker på Bobbys motorcykel. Kør, for helvede! Det er du en anden gradsborger. Det er ikke en meget... Det er ikke en særlig hurtig knallert. Fanden er han på vej hen? Det er ikke skide hurtigt, nej, men diskret. Hvor har du taget mig hen? Jeg har bare kørt tilbage fra politiet. Det tror jeg, du gerne vil. Nå, jeg var midt i en slåskamp. Nå, hvor var du henne?
Important. Jamen ikke der alt politiet er, mand. Ja, åbenbart. Sidst jeg så det, så er de der teser klar til at skyde dig. Jeg har reddet dit liv. Vi er venner nu. Nej, du kører bare væk. Du kører bare væk derfra. Du sagde, jeg skulle køre. Jamen det er jo rigtigt nok. Det er fordi ham den manden der prøvede på at slå mig ned. Ja, sgu da. Og så joiner 2 patienter bagefter. Altså, jeg redde dig bare. Det var 3-1. De der patienter er korrupte. Jamen, vi er 2-3, ikke? Vi skal bare ind og køre dem ned. Tag deres biler og løb. Det var ikke mig. Efter dem. Okay, jeg skal prøve at se, om jeg kan. Nu hakker du det søm i bunden, og så stiger du bare det ud af. Jeg tror, de er på vej op til banken. Oh, vi skal op og have monies. Ja, okay. Hvis vi møder ham der, Palito, sheriffen, ikke? Ham den kortere, ham der stoler med køllen. Ja. Yeah. Og så giver du bare et spark. Du ved så. Okay. Jeg har det fint. Det er også akavet. Skal jeg personen tørre for, at du kommer med ind som med? Larry, I må ikke! Bliv liggende. Arr. Jeg siger det ikke engang til at blive liggende. Bliv liggende. Jeg sagde fremover. Jeg sagde, du skulle blive liggende. Arr! Det må du ikke! Skal du redde med mig, lærte? You are my fire, the one. He's all your. You are my fire, Ivan. Jeg skyder snart i munden. He's all your belief. When I say I want it that way. Hvad foregår der? Hey, hvad foregår der? Hvad fanden sker der? Ja, du skal bare sidde og hygge lidt der. Når man er der, man står på betjente. You are my fire, the one. Kom nu, betjente, du vil gerne synge med. These are your belief. Ej, jeg kender ikke lige den sang der. When I say I want it that way. Tell me why ain't nothing but a heartache. Tell me why ain't nothing but a mistake. Tell me why I never wanna hear you say I want it that way. Sing no med, patient. We are two worlds apart. Can reach till your heart. When I say I want it Betjente, for helvede, jeg sidder og kigger mig på bagsædet. Kan I ikke komme? Hello from the other side. Ej, jamen, luk mig nu ud. Nej, du skal ikke ud, du skal ud. Jamen for helvede, det er det, det er en skændsel for min frihed. Ja, det var det også, når du klappede mig i baghovedet. Jamen, der var en flu. Ja, den må godt nok have været stor i hvert fald. Du har også en meget stort hoved. Meget stort flue til et meget stort hoved. Ja, lige præcis. Kan jeg ikke blive lukket ud? Jeg skal nok love det at opføre mig ordentligt. Lover du? Jeg skal nok love. Hvad er det i gang med det her? Ja, det kunne du lige at vide, hva'? Det er jo derfor, jeg spørger for helvede. Det er et bankrøveri. Hvad? Er I gang med at røbe banken? Ja, løb så med dig. Du sagde ikke, hvilken retning. Du løber ikke ind foran en bank, der er i gang med at blive røget væk. Væk! Arrgh! Arrgh! Bare lige ind og tager ham. Ja, det er i orden. Så vil jeg sige, at der er alt muligt cirkus derude, så politiet... Du er fandme dum. Du er kraftet med dummeren, snot og pap på samme tid, din idiot. Værsgo, Frank. Han får lov at sidde i bilen, til de er færdige, og så tager I ham ned og smider ham i spillet. Værsgo, han er din. Hvorfor blev han bandet? Jeg så ikke, hvad der skete. Må man ikke afbryde bankeri, eller hvad? Skal jeg bare give ham bogen? Der skal du også bruge penge. Hvordan er det fejl her, Peter? Der er 3 politibetjente, der står ude foran en bank, der er ved at blive røde. Du er fandme da mongol. Jamen, jeg skal da ind og have penge! Jamen, du er jo mongol, jo. Jeg har lært lov til at gå, og så vælger du fandme da at løbe ind i banken og styre vores arbejde. Jamen, er det jeg, der er i gang med at røve banken? Ja, det er os. Jamen, du er da politimand! Ja, i vores fritid. Du er det mest korrupte lov, jeg nogensinde har mødt! Nej, vi er ikke korrupte. Hvad så? Vi skal bare have vores børneafsparing. Du kan bare vælge et andet arbejde, hvor du ikke skal få så dårlig løn. Jeg får fin løn.
Hvorfor er der så behov for at røve en banke? Det er bare for spænding og adrenalin.